3, 2, 1, ha! Så. Hej, hej! What up? Hej! Hej! Hvad er navnet på dit barn? Hold da op, Siri! Siri! Subscribe til Bubba og min kanal. Ej, jeg hey, jeg kigger på dig, man. Jeg kigger lige i hovedet, man. Ej, jeg gjorde det ikke. Du skal ikke sige det. Mor, det er for sent. Morning, everybody! I dag har vi simpelthen en vlog kørende til jer derude. Vi har lige været ude og gå en tur. Det var super dejligt, men det er altså virkelig koldt i dag. Det er sindssygt koldt. Vi har lige haft nogle dage, hvor det var sådan 16-17 grader, og nu er det også ud og koldt. Men det skulle faktisk lave sol senere. I dag, der skal vi... Jeg ved ikke rigtigt, hvad den her vlog kommer til at gå ud på i dag. Andet end vi bare kommer til at hygge med jer. Min familie kommer på besøg. Og det bliver altså meget sjovt for jer at se, for de har deres hund med, som hedder Coco. Coco og Baloo flækker hinanden. De flænser hinanden. Ja. De går fuldstændig amok, når de leger. Vi skal sushi. Vi skal bage lidt også, har vi snakket om. Nu kommer solen frem i mit ansigt, så det er fedt. Sådan der. Bing, bang. Bung. I kan også lige sige godmorgen til Baloo. Godmorgen alle sammen. Han er en fluffy skiderik. Vi er ved at være rigtig tæt på 100.000 abonnenter, så husk at abonnere. Der er jo mange af jer, der ser med derude, som ikke er abonneret. Det er en meget typisk ting at sige og vise den her som YouTuber. Men altså, husk at abonnere. Det vil i hvert fald betyde rigtig meget. Og så kan jeg så også se frem til en genial 100k subspecial. Lige præcis. Nå ja, vi har snakket om, at vi vil træne nu her, ikke? Hold op, ja. Jeg magter det bare ikke. Klokken er 9:40, og vi skal træne nu. Sådan er det, når min familie kommer på besøg, så er det bare en usund aften, der er i vente, så derfor så skal vi bare forbrændt en masse kalorier nu. Pumpe musklerne. Syg vinkel, det her. Tid til træning! Ej, det ser sygt ud, det her. Vi tog den her træningsrutine sidste år skærmen. Den tog vi 2 gange. Det er altså bare hårdt. Især når man gør det flere gange i streg. Kan man se noget sved, Mika? Nej, man kan ikke se det. Ja, så er der ikke nogen beviser. Baloo har det også rigtig hårdt. Yes, Baloo. Baloo vil altid gerne støtte en, når man er i bad. Yes, Baloo. Halløj. Jeg har badkåbe på. Vi har lige været i bad, og nu spiser vi yoghurt. Kan I se, jeg har så barberet mig? Wow, what a shaving. Mika havde sådan en der. Jeg tog bare en skål med yoghurt. Vi sidder og ser Luca fra X-Factors livestream. Og vi tænker at spørge, om vi var med. Det må vi se, om det er lidt random input der. Det var lidt en random idé. Vi lige sige hej. Simon og Markus er også med. Vi kender Simon. Hey, skal vi ikke lige sige hej? I'm a bad boy doing good things. Yes, me lidt. No way. Hej, hej. What up? Hej. Hej. Det er så random. Hej, det er godt. Okay. Ej, I ser godt ud i jeres badekåber. I ser sindssygt godt ud. Ja, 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 alle sammen, følg Luca Dahl her på Instagram. Hvad er I gang med? Spiser I bare, eller hvad laver I? Ja, jeg har lige spist. Du sidder bare i morgenkåber. Jeg har også lige haft morgenkåbe på. Han skiftede. Men jeg tænkte ikke... Jeg vil faktisk i gang med at vlogge. Vil I sige hej til vloggen? Hej, vloggen! Okay, giv det. Hvad vlogger I om? Vi laver bare en video over dagen. Jeg er altid glad, når man ser nogle af jeres videoer. Ej, det er godt. Tusind tak. Ej, men altså, man bliver altid så glad, når man ser jer på scenen, ikke også? Ja, men hold fast, mand. Det er altså sygt. Jeg forstår ikke det, Jukke. Forstår du ikke, seriøst? Ej, vi er kæmpe fan af dig, Luca. Vi er kæmpe Luca. Fan af jer 3, som sidder. Også jer 2, Simon og Markus. Ja, især. Det er også, fordi vi kender Simon lidt. Ja, ja. Jeg er gode venner med Daniel, hans storebror. Det er ham, der sidder og råber, you need to, you need to. Ja. Nej, hvor sødt. Misser. Vi vil ikke forstyrre for meget, jeg vil bare gerne sige. Vi forstyrrer slet ikke mere. Nej, jeg skal faktisk ind og have make-up på nu. Skal I det? Jeg skal have mit kostyme på nu. Ej, det går nok tidligt, I går i gang egentlig. Det er virkelig tidligt. Ja, vi har haft nogle prøver. Har prøver, men sådan i 40 minutter per sang. Vi har 2 sange, vi skal synge, og så skal vi have 2 prøver i det.
Ah, okay, ja. Så når jeg bliver helt træt? Jeg er allerede træt. Nej, okay. Jeg har en masse energidrik. Men altså, vi vil bare sige... Tusind gange held og lykke med i aften. Vi glæder os til at se jer. Tusind gange held og lykke. Ej, hej. Skal vi Vi krydser fingre. Alle sammen derude, husk at stemme på Luca eller Simon og Markus. Eller man kan godt stemme på begge, ikke? Begge, ja. Det kan man godt. Må vi lige høre, hvad vi stemte på sidst? Hver gang på jer. Held og lykke med det. Vi glæder os til at stemme på jer i aften og se jer synge. To sange. Tak fordi I kom forbi. Jamen selvfølgelig. Hej, hej. Tak. God aften. Kan I have det godt? Ha' det godt. Hvordan går man af? Hvordan går man ud? Jeg tror bare, jeg lukker live. Ja, gør det. Hej, hej. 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 Ej, det var simpelthen for ægget. Nej, det var overhovedet ikke ægget. Nej, det var godt. Chok, det var random. Så fik vi lige sagt hej til Luca og Simon og Markus. Du synes bare, det er syg ægget. Hvorfor synes du det? Det var da mega hyggeligt og sødt og dejligt. Ja, det var super hyggeligt. Jeg var altså så ægget altså, med sådan nogle ting, føler jeg. Hvad skal vi lave nu? Simon og Markus har lige sendt mig en video. Vi går ned ad gaden, når vi ser en ged. Geden den er sød, vi kan godt lide høns. Vi går ned ad gaden, når vi ser en ged. Geden den er sød, vi kan godt lide høns. Vi kigger på hinanden med et lækkert smil, et glimt i øjet og en neglefi. Vi kigger på hinanden med et lækkert smil, et glimt i øjet og en neglefi. Tusind tak for det. Wow, siger jeg bare. Hey hey. Hey hey. Så fik vi altså lige gået live med X-Factor Deltager. Det gjorde vi. Vi har fundet min bærbar frem her, fordi Mika og jeg, vi har overvejet noget i rigtig lang tid. Vi har virkelig længe overvejet at få et faderbarn sammen, da det virkelig er en god måde at give til et godt formål på. Vi har i de seneste år givet månedlig betaling til velgørenhed, men man kan også meget hurtigt glemme, hvad man giver sine penge til, og hvordan pengene bliver brugt. Derfor har vi også valgt at gå i samarbejde med Compassion, som er en super nice kristen organisation, der gør det nemt for en at blive fader til et barn. Og hvis I ikke lige ved, hvad et faderbarn er, så er det egentlig, at man giver et månedligt beløb til et fattigt barn ude i verden. Et barn i nød. Hvad er navnet på dit barn? Hold da op, Siri. Siri, hun er meget med på den. Det fede ved at have et faderbarn hos Compassion, det er så, at 75% af ens bidrag, det går til barnet. Og det er altså en rimelig høj sats i forhold til sådan lignende organisationer. Derudover så er Compassion også gjort det muligt, at man kan nå at lære sit barn at kende. Så man kan både sådan skrive breve til barnet, man kan modtage breve. Og man kan også, hvis man ønsker det, komme ned og besøge barnet. Og det har vi faktisk snakket om. Det kunne være sjovt at gøre. Det vil virkelig være en fed oplevelse at rejse ned og besøge det barn, man har støttet rent økonomisk. Ja, og det kan I også, hvis I har et faderbarn hos dem. Vi synes, det er en mega speciel tanke, at det egentlig er en mega lille udgift for os hver måned, men det kommer til at gøre en kæmpe forskel for et barn derude i verden, som har brug for pengene. Det ændrer jo fuldstændig verden for barnet. Også det her med, at vi bare kan spise os mætte hver dag og have alt i overflod, og så er der altså bare familier og børn og voksne ude i verden, der ikke engang kan spise sig mætte. Det er sygt. Det er sygt. Og det er selvfølgelig ikke for at tvinge noget af det her ud på jer, men vi synes virkelig, det er en fed mulighed for os at samarbejde. Og det er også bare en mega fed organisation at oplyse jer om. Og så skal jeg også huske, at man behøver ikke at sponsorere et barn alene. Man kan jo gøre det som familie eller som par. Eller en veninde, tænker jeg også. Ikke? Man jo sådan splice om udgiften hver måned. Hov, hej, lille mail. Vi er jo også kristne, og vi tror også på det budskab om, at man skal give af sin overflod til dem, som måske ikke har lige så meget, som man har selv. Og det er altså også det budskab og den kristne tro, at Compassion bygger deres organisation på. Så derfor er vi også virkelig beæret over at være med i Compassion, fordi de gør et sindssygt stykke arbejde. De har faktisk over 2,1 millioner børn i 25 lande. Det er fuldstændig planmæssigt. Det er fuldstændig sindssygt. Og så samarbejder de med over 8.000 lokale kirker, og det er simpelthen de her kirker, som leder Compassions projekter og ved, hvilke familier, der har brug for hjælp. Okay, og nu skal vi så ind og vælge vores barn, og vi vil også have et link ned i beskrivelsen, så I kan tjekke det ud og læse mere om det, og måske selv blive fader for et barn. Hvis I har lyst til det. Hvis I har lyst til det. Så først går vi simpelthen ind på compassion.dk. Herinde, der kan man bare trykke på bliv fader, og så kan man altså se nogle af de børn her. Dem kan man simpelthen vælge at blive fader for. Man kan også blive ved med at trykke vis flere børn. Skal vi lige prøve det? Så kommer der nogle nye børn op. Her kan vi for eksempel se Sammy, som er en pige på 9 år, og hun bor i Haiti. Og så står der nogle informationer, der står fødselsdag. Jeg kan godt lide kunst og tegning. Klappe hænderne til rytmen. Ej, det er shit. Prøv at tænk på, at når man vælger et barn her, så ændrer deres liv sig fuldstændig. Og for os er det bare ligesom, at man betaler et eller andet abonnement til Netflix eller sådan noget. Ja, præcis. Det er fuldstændig sindssygt at tænke på. Okay, vi har jo faktisk snakket om, hvor vi gerne vil have et barn henne, også fordi vi vil gerne ned og besøge vores barn på et tidspunkt. Har vi i hvert fald tænkt os. Og det er jo sådan, at jeg har været i Tanzania engang i 2013 med min efterskole, og der var vi i over en måned, og der besøgte jeg virkelig mange børnehjem. Og seriøst, når man kommer ned i slum i Afrika og oplever sådan fattigdom og børn, så får man bare lyst til at sådan støtte de fattige. Ja, Kevin han er fra Bolivia. Wolfram, hun er 5 år og bor i Tanzania. Så det det passer meget godt til os. Jeg tror også gerne, vi vil have en, der er meget ung, fordi så kan vi følge personens udvikling og sådan holde en længere kontakt. Vi har i hvert fald tænkt os at blive fader for Wolfram, hvis det er hende, vi vælger, i længere tid end bare lige sådan en måned. Men skal vi ikke vælge Wolfram? Jo, skal vi ikke bare gøre det? Jeg ved ikke helt, hvad hun hedder. Hun hedder Wolfram eller Wolfram, men hun ser sød ud. Hun ser mega sød ud. Virkelig nice skjorte, hun er på. Okay, hun har fødselsdag den 27.2. Hun kan lide kunst eller tegning, boldspil, klappe hænderne til rytmen og gå.
Og her der skriver man så simpelthen sine oplysninger ind. Man kan vælge, om man vil være fader plus til 310, eller man kan vælge, om man vil være fader til 260. Og så skriver vi lige vores oplysninger ind, og så kan vi lige vende tilbage bagefter. Nu har vi simpelthen et fædrebarn, der hedder Wolfram. Wolfram. Det er godt nok specielt. Og det er virkelig hyggeligt, fordi det er sådan rigtig typisk, vi skal have sådan et billede på vores køleskab. Ja, vi tænker i hvert fald at hænge et billede op på køleskabet. Og vi tænker jo også, at sådan, det kan være en rejse, I er lidt med på. Hvis vi kommer til at få lidt breve fra hende, eller skriver nogle breve til hende, så kan det være, at vi lige sådan vil dele det lidt i nogle vlogs eller noget. Så husk at tjekke Compassion ud via linket i beskrivelsen, og så kan du også lige tjekke, om det er noget for dig. Og nu har vi altså snakket om, at vi skal bage noget kage. Ja. Fordi vi er sultne, og vi får gæster om halvanden time, og det er hele din familie, og de er møgsultne altid. Altså, jeg ved ikke, hvad der er med mig. Jeg sveder stadig efter træningen. Du har også meget tøj på. Ja, det har jeg. Okay, jeg vil bare lige sige, har I lagt mærke til min Pikachu-trøje i dag? Jeg er meget stolt over den. Ah. Vi har simpelthen tænkt os at freestyle med den her kage. Vi har en masse Oreo her, peanut butter, så har vi det her, som vi laver det i. Vi gik oprindeligt efter sådan en TikTok-kage, men vi kan simpelthen ikke finde den, så nu freestyler vi bare. Og det bliver sådan her. Og det bliver sådan her. Vi laver en brownie-lag Oreos, så kommer der peanut butter, brownie igen, og så kommer der Oreo crumble. Det her, så det bliver lækkert. Godt tak. Vi skal i gang med en brownie-dej. Jeg har en helt rigtig opskrift. Wow! Jeg tror officielt, det er den mest usunde kage, vi nogensinde har lavet. Det kunne ikke være lækre, det kunne ikke være klammer. Er det dig, der sagde en lyd der? Hvad var det for en lyd, Balu? Nu skal de bare ind i ovnen. Let's go. Så var det fint. Ja. Oh. Benjamin er det første familiemedlem, der ankommer. Han har valgt at gå herhen. Hvor langt har du gået? 10 km. Woo! Udover det, så har han jo også noget helt fænomenalt ekstraordinært garn. Det er rigtigt. Jeg har ikke lige taget det med i dag, men... Nej, det her. Nå. Ja. Super. Tak til iSushi for at give os en masse sushi. Faktisk bare laks der i, det vil jeg ikke engang. Hej far. Ja, totalt. Vi skal ranke sushien. Er den god? 9¾. Hold da op. Med en kold fax til Kondi, så kan det altså give lidt ekstra, ikke? En kold fax. Skud til min drenge. Subscribe til Bubba og min kanal. Hvad sker der? Spiser du søvn? Spiser du søvn? Hey, fuck dig, mand! Jeg har ikke snakket til dig, mand! Hva? Hey, jeg kigger på dig, mand! Jeg kigger lige i hovedet, mand! Ja, okay, det er for sjov. 2, 1... Voila! Ej, jeg gjorde det ikke! Jeg skulle lige sige det! Mor, det er for sent! Jasmine er her ikke! Hvor er hun henne? Jasmine er her ikke! Jeg ved ikke om... Hvad handler det her om? Jeg skal nok gå med. Knæhøj kasse! Mor har cuttet kagen. Ja. Hvor er de der asiatter henne? Skal det være en chokoladekæse? Er det godt nok lækker? Usund. Chokolade er godt. Den er også smager godt. Den er mega lækker. Skal vi tørre den af? Er den god? Wow, Benny. Ja, wow. Dejligt. Det er så skønt. Look at.
Det er fordi, de bliver jaloux. Prøv med. Far, far, væk fra mig. Hey. Markus! Simon og Markus! Så gik Baloo død. Og så gik Coco død. Hej, hej. Og det går sko. Der er slet ikke rundt. Nej, nej. Farvel. Farvel. Ej, jeg tror, det er tis. Baloo, du er godt nok træt nu, hva'? Han har ikke haft pause i dag. Altså, de har rendt rundt og hoppet op hinanden de sidste 6 timer. Nu er du død. Godnat, Baloo. Godmorgen. Eller, ja, det er næste dag. Det er det simpelthen fordi, at jeg ved ikke, hvad der skete i går. Men efter min familie tog hjem, så glemte vi bare at filme, og så gik vi i seng. Vi glemte alt om det, og det er faktisk virkelig atypisk også. Så vi vil egentlig bare lige sige tusind tak, fordi I så med. Hold fast, det har været en hyggelig dag i går. Det har været en hyggelig dag i går. Det var mega hyggeligt at have min familie på besøg og spise sushi med dem, og det var bare lækkert. Husk at like den her video, husk at abonnere på vores kanal. Vi er snart på 100.000. Ja, det siger vi hele tiden, men det er vi. Så Hej hej. Hej hej. Ha' det godt.